er Tirbok, vi har herinde i øjeblikket. Det er den mest syge køtten overhovedet. Der han kan styre, han kan køre. Han plejer altid at overleve sin egen mekanik, og han gør det rigtig super. Yes, yes. Jeg kigger ned i bogen med Tirbok. Hvad skal vi have den? Godt. Sådan. Tirbok her. 400 hyper har i den her Nissan. 400 hyper, mine damer og herrer. Værsgo. Sådan. Jeg kan gå med hele formiddagen, men endelig kommer han ud. Og han er en ren fornøjelse, når han er herude. Men han har sgu nok siddet i detentionen inde på Københavns Musikgård indtil her i formiddags. Yes, yes! Det er også en, hvor man turde sætte selv sin gamle mor i en rullestol ude på banen. Ja, så vidste man, der intet ville ske. Kent Ekved, han er helt suveræn. Kent Ekved, han holder bare. Kent har jo 2 biler med herinde. Han har en BMW Supermotor, og så har han Super, som man kører i her.